lykke, et stort ord og en stor størrelse. Og måske vigtigst af alt, hvad er det for dig? Alt for ofte kommer vi til at gå fejl i livet ved at tænke, at lykken er at få den rigtige uddannelse, finde den rigtige kæreste, få børn, stifte familie, få et rigtigt job, klare os godt på jobben, bo det sted, vi ønsker. Og som en hund, der jager sin egen hale, kan vi fortsætte sådan i måneder, år, i sågar årtier, og så kan det ende med at blive et godt gammeldags selvbedrag. Og det har vi selvfølgelig, det har du garanteret heller ikke lyst til. Så hvad er lykke for dig? Nogle gange, så får vi undskyldt os selv med, at ej, lykke er også et alt for stort ord, og man skal jo heller ikke være lykkelig hele tiden, vel? Og nej, selvfølgelig, for deri ligger lykken ikke. Lykken er ikke at være lykkelig hele tiden. Lykken er at for mit vedkommende at ture være i en relation med livet, med alt hvad det indebærer. Og som en hemmelighed gik det op for mig, at jo mere jeg ture være i relation med det, som er, med virkeligheden, med livet, med alt hvad det indebærer, er det sure, er det søde, er det gode, er det onde, er det rigtige, er det forkerte, jo mere lykke følte jeg. Og lykken kom ikke udefra. Den kom ikke ved at opnå den næste drøm eller manifestere det næste projekt. Det er sjovt, det er underholdende, og det kan være noget, der kan give selvtillid. Men lykken kom indenfra, som det så ofte bliver sagt, viser også i mit tilfælde, at være rigtigt, og mange af dem, jeg også coacher, at lykken er noget, der blomstrer indefra. Det er noget, som kræver, at du tør være her og mærke alt omkring dig. På den måde er det så snedigt simpelt, som en hemmelighed altid har været der, men som alligevel løber forbi os, uden at vi opdager det. Lykken er til rådighed hele tiden, hvis du tør mærke den. Hvis du tør kigge ud på træet og se knopperne. Ikke bare som konceptknopper, men som det fantastiske mirakel, et træ er. Hvis du tør kigge på din elskede, selvom du er træt af vedkommende. Og husk, hvorfor du elsker dem. Hvis du tør kigge på udfordringen foran dig og tage den til dig og mærke den, i stedet for at enten gemme dig for den, undgå den eller flygte. Livet er lige her, lige nu, og det er lykken også. Den er ikke konstant, den er ikke mægtig og stor hele tiden, men den er i dig også, som en underliggende strøm, hvis du tør invitere den indenfor og være her. Her, lige nu, så er den her til dig.